Velkommen til Tænkehatten Video. I dag tager vi kig på top 10 værste fængsler i verden. Jeg har Mel fra Kamelsneglen med i dag, og vi har glædet os til at fortælle jer en masse spændende ting om fængsler. Så lad os komme i gang. Det her fængsel hedder ADX Florence Supermax fængslet, og kendt for at være et af de mest sikre fængsler i hele verden. I dette fængsel sidder nemlig nogle af de allerfarligste kriminelle. Man skal virkelig have gjort noget forfærdeligt for inden her. En fangestad i dette fængsel består af komplet isolation. De tilbringer mere eller mindre 22-23 timer alene i sin fængselscelle i løbet af dagen, uden kontakt til hverken betjente eller andre fanger. Deres celler er heller ikke noget at råbe hurra for. Der er nemlig ikke noget som helst at lave, andet end at glo ud i luften. Isolationen tager så psykisk hårdt på nogle fanger, at dette fængsel ofte er oplevet fanger, der ender deres eget liv. Det næste fængsel på listen er det ældste statsfængsel i USA. Det hedder San Quentin og åbnede helt tilbage i 1952. Fængslet holder kun mandlige fanger. Og disse fanger venter primært bare på deres dødsdag til henretning som straf for deres forbrydelser. En af de største grunde til, at dette fængsel er så farligt, er, at de fleste derinde har fået en dødsdom. Hvilket vil sige, at de har intet at miste. Så selv hvis de var voldelige, stjal eller slog nogen ihjel, så ville de stadig bare sidde med en dødsdom. Så det kan ikke blive værre end det, de allerede har. Udover dette, så døjer fængslet også med en del bandekrig inde bag fængselsmure. Hey, hvis du kan lide, hvad du ser, så bliv en del af Hattebanden og klik på den abonner-knap. Og smid også gerne synes godt om. Vi skal en tur til en russisk ø, som hedder Ognenin Ostrov, som har et meget højsikret fængsel, der hedder Petak Island fængslet. Dette fængsel bliver beskrevet som et levende helvede. Fængslet var engang et kloster, men senere hen blev det omdannet til et fængsel. Tilbage i 1997 blev det besluttet, at kun fanger med livstidsdomme og dødsstraffe skulle sidde inde her. Altså, nogle af dem, der har gjort de værste forbrydelser. Fangerne sidder låst inde i en meget sikker celle i de fleste af døgnets timer. Her er de isoleret fra resten af fængslet, altså både andre fanger, men også vagter. Udover dette er forholdene forfærdelige. Derudover er mange fanger døde i det her fængsel grundet meget kolde temperaturer. Det næste fængsel, vi skal se på, er et fængsel, som ligger i Venezuela. La Sabaneta er et fængsel, som er et af de mest uhygiejniske fængsler i Sydamerika. I dette fængsel, der tager man sig nærmest slet ikke af fangerne. Cellerne er ulækre, og der er ikke nok fængselsbetjente, og der er alt for mange fanger, end der er plads til at holde i fængslet. Udover dette, så får fangerne heller ikke nok mad og vand, og hvis de bliver syge, så bliver der ikke gjort meget ved det. Faktisk så løber der rigtig mange sygdomme rundt i La Sabaneta-fængslet, som bare bliver vendt med at smitte. Netop det med, at der ikke er nok fængselsbetjente til at holde ro over orden, er også med til, at selv bag tremmer foregår der meget kriminalitet. Og det er især vold mellem fangerne. Alcatraz er en ø i USA, som har et fængsel, der er meget berygtet i verden. Det er ikke umiddelbart kendt for at være et godt sted. Det er mere kendt for at være et af de værste fængsler, der nogensinde har eksisteret. Cellerne var ikke specielt behagelige. Der var ingen former for privatliv for fangen, og ellers var der bare en seng. Der var ingen former for tæpper eller dyner af nogen art, så det var ikke spor sjovt om vinteren. Fængslet var inddelt i fire blokke. A, B, C og D. D-blokken var der, de værste forbrydere sad. Og for enden af D-blokken var der noget, der blev kaldt hullet, som var der, man i perioder sendte fanger hen, hvis de ikke opførte sig ordentligt. Og der fik de en form for brutal straf. Fængslet blev bygget til de værste af de værste kriminelle. Altså fanger, som der ingen håb var for, at de ville kunne blive gode borgere. Fanger, som er blevet sendt videre fra andre fængsler, fordi de var for meget der. Mange fanger i dette fængsel gik psykisk ned over de dårlige forhold. Og ja, det var ikke et godt sted. I Tyrkiet er der et fængsel, som blev bygget tilbage i 1980. Det fængsel hedder Diyarbakır-fængslet, som har holdt nogle af Tyrkiets mest farlige og voldelige forbrydere. Der er den dag i dag bygget nyt fængsel, så det diskuterer stadig, hvad man bør gøre med det eksisterende fængsel. Fængslet var kendt for både at fysisk torturere sine fanger, men også udøve psykisk tortur for at nedbryde fangerne. De blev også ydmyget over for de andre fanger, ved f.eks. at afklæde dem, til de var helt nøgne. Fængslet var meget af tiden overfyldt, og ud over dette, så var det også en meget uhygiejnisk fængsel. Så mange mennesker på så lidt plads har heller ikke hjulpet på situationen. Mange mennesker døde i dette fængsel gennem tiden. Cirka 300 fanger døde af de uhygiejniske forhold. 14 fanger døde af sult under en sultestrække. 16 fanger blev skudt ved at forsøge at stikke af. Og 43 fanger dræbte sig selv.
I Kenya ligger der et fængsel, som er et meget slemt sted at sidde inde. Det hedder Kamiti Maximum Security Prison, og det er et fængsel med så elendige forhold, at fangerne dør på stribe. Fængslet var bygget til at kunne holde 1.400 fanger, men det har som regel over 3.600 fanger, hvilket er mere end det dobbelte. Det gør selvfølgelig, at der er alt for lidt plads og alt for mange måneder med det. Udover det er der heller ikke en ordentlig vandforsyning. Mange af fangerne i dette fængsel er også dem, som bliver betegnet som politiske kriminelle. Hvilket vil sige, at det er mennesker, som er blevet smidt i fængsel for at have en anden politisk holdning, end regeringen tillader. Det bliver beskrevet, at fanger bliver tæsket i altid tider, og at koleraudbrud er noget, der sker meget tit i dette fængsel. Guantanamo centralfængsel i Rwanda er nok et af de værste fængsler, der nogensinde har eksisteret. Fængslet er bygget til at kunne holde 600 fanger, men alligevel er der stort set altid mellem 6.000 og 7.000 fanger i dette fængsel. En fange i dette fængsel har en ret kedelig dag. Det består faktisk mest bare af at stå op. For på grund af den store pladsmangel er fangerne tvunget til at stå helt tæt i cellerne. Der dør ca. 7-8 fanger om dagen i dette fængsel på grund af de forfærdelige forhold. Mange af fangerne går endda uden fodtøj og får koldbrand. Når der er så mange fanger i et fængsel, der kun er bygget til at holde 600 fanger, så er der heller ikke nok mad til alle. Dette resulterer så i dødbringende kampe mellem desperate og frustrerede fanger. Derfor kan de sultne fanger finde på at spise de døde fanger for at overleve. Så dette fængsel har så dårlige forhold, at fangerne tøver til kannibalisme. Det næste fængsel på listen hedder Camp 22, som var et fængsel, der er en slags fangelejr, fuldstændig isoleret fra omverdenen i Nordkorea. Dette fængsel var kendt for urimelige straffe og sikkerhedsproblemer. Det er f.eks. indhegnet bag 3000 volts elektrisk hegn. De fleste fanger havde ikke gjort andet end at kritisere deres regering, og det værste var, at hele deres familie også røg med dem i fængslet. Hele familier, inklusive børn, kunne sidde i dette fængsel og blev tvunget til at arbejde hele sit liv, fordi de var i familie med en person, regeringen ikke brød sig om. Fanger blev tortureret og banket, og de var stadig tvunget til at arbejde hele dagen. De fik ikke nok næring og var nærmest levende skeletter. Mange havde også skader som manglende lemmer, skæve næser eller hævede øjne. Folk, der skulle bruge krykker for at gå, var også tvunget til at arbejde. Så ja, hold jer langt væk fra Nordkorea. Tadmor-fængslet ligger langt ude i Syriens ørkner. Det var faktisk ikke meningen, at dette skulle have været et fængsel. Det blev allerførst bygget som et tilholdssted for militæret. Men under 80'erne begyndte man pludselig at holde alle mulige kriminelle fanger der. Det var ikke et rart sted at sidde i fængsel, for fangerne blev både udsat for ydmygelse foran andre fanger, tortur og endda henrettelser. Nogle af dem, som blev tortureret, endte med at dø en langsom død på grund af deres kvæstelser. Noget, som Tadmor-fængslet er kendt for, og som hele Syrien aldrig vil glemme, er, da deres daværende præsident Hafez al-Assad i 1980'erne krævede, at 2.400 fanger blev henrettet. Dette blev kendt som Tadmor-fængselsmassakren, hvor livet endte for disse fanger. Hvis du smider en kommentar ned i kommentarfeltet, har du muligheden for at blive dagens kommentar og komme med i næste video. Så hvad venter du på? Skriv en kommentar. Tak til Mel fra Kamelsnegle for at hjælpe med den her video, og tjek også gerne deres kanal ud. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.